Hallo sammen, velkommen til en ny dag. MK Gamer her, og der skal vi simpelthen kigge på denne her mus her, og det er simpelthen på en måde sådan lidt en unboxing, kan man sige. Jeg ved ikke, det er sådan, hvor jeg prøver at åbne den her mus, og så se, hvordan den er. Den har simpelthen fået her i årsdagsgave. Og mange af jer tænker sikkert derude, hvad fanden er årsdag, men det er simpelthen fordi, at hvis der er nogen af jer, der ikke vidste, så er jeg adopteret, og jeg kommer fra Kina. Adopteret, det er sådan noget, det er lidt svært at forklare, det kan være, at I kan få en anden historie om det, eller en anden video, hvor jeg snakker om det, om at være adopteret og alt det der. Så skriv i kommentaren, hvis I gerne vil høre noget om det. Ja. Det er simpelthen fordi, at for 12 år siden, der kom jeg til Danmark. Bare sådan en hurtig forklaring af det. Jeg skal nok komme lidt mere ind på det, måske lidt senere her i videoen. Men, ja, det er simpelthen den her mus her, og den hedder Razer Naga Chroma. Sådan noget med nogle, altså den jeg har lige nu her, det er faktisk en Razer Death Adder. Der står Razer Death Adder om bagpå, og den jeg faktisk ønsker mig, den der stod på min ønskeliste, det var en Razer Death Adder Chroma. Fordi helt den samme model som den her, den kunne bare skifte farve. Men min mor kom til at bestille en forkert en, som der stod på min ønskeliste for lidt tid siden, som jeg bare har lavet om. Men det er helt fint, det kan vi også bruge, fordi at vi har nemlig fået en lejlighed, så den kan vi simpelthen også bruge. Jeg kan bruge den her herinde i lejligheden, men lad os se, om man kommer i gang, så jeg tager lige min webcam lidt længere ned her, så det måske lidt bedre kan se, så kan jeg se mit keyboard, sådan noget fancy noget. Men den har sådan noget velcro faktisk her, lige her, jeg ved ikke, om I kan se det, sådan noget, hvis jeg lige prøver at se, om jeg kan rette mod kameraet. Se, den har et eller andet her, så man både kan lukke den, og så kan man vippe den op her. Super duper smart. Og det er simpelthen musen her, den ser rigtig fed ud. Ja, lad os prøve at se, om vi kan få åbnet noget af det her halløj op. Det glemte simpelthen dagen, som jeg swiper igen, det var ikke så godt. Nå. Jeg skal lige over have en fat i en saks, så jeg prøver ligesom at knude en saks herfra. Super duper, jeg fik fat i en saks her. Jeg ønsker, hvis jeg sidder sådan lidt skråt med det, fordi jeg lige skal tage det ind i mikrofonen selvfølgelig. Hvis vi lige åbner her. Og jeg skal prøve at se, om jeg kan vente lidt mere sådan her, så jeg lidt bedre kan se. Jeg håber, det er fint nok. Og undskyld for det, jeg slører ud i siden, men det er simpelthen fordi, at ja. Og nu har jeg ødelykket æsken, så nu kan vi ikke få vores penge tilbage. Og hvis vi gerne vil vide, hvor mange penge den har kostet, så har den kostet, tror jeg, noget med 700 kroner, der er noget, den dur. Og det er jo, altså, Razer ting tror jeg bare koster meget. Jeg ved det sgu ikke lige helt. Ja, sådan der. Jeg ved ikke lige, hvor min mor har købt den, så jeg ved ikke, om jeg kan lægge link, fordi jeg ved ikke, hvor min mor har købt den her mus henne. Okay, nu kommer vi ind til masser af det her. Holy moly. Det her grønne noget kan vi lige så godt bare, det skal vi lige se, om der er noget i. Der er ikke noget i, så det kan vi lige så godt bare smide ud. Har en skraldespand lige her. Og så alle de her, det er sådan nogle manualer. Razer-mærker. Nice. Sådan nogle kan jeg nemlig rigtig godt lide. Jeg skal på det her manualen til, hvordan man kan få den. Man kan nemlig også få den i farver, nemlig. Man kan selv skifte farve på, hvordan den skal se ud, hvordan den skal være og sådan noget. Det er simpelthen musen. Og den ser rigtig, rigtig fed ud. Den er ret nice. Jeg kan ret godt lide den. Og så er der sådan en masse tal ud i siden. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer til at spille med den her mus her, men den ser ordentligt fed ud. Så sådan noget plastik nede i bunden, det kan man lige tage af. Så sætter sådan her ud nedenunder. Vi kan lige hurtigt tage på hver side af musen. Sådan her. Og sådan en Razer-mærke der. Og hvis jeg lige kan... Hvis jeg lige kan prøve sammenhænge, eller se det her mus her, den her herovre, den er ved at allerede blive, der kommer faktisk noget slim her igennem her, hvilket vi siger sådan noget pink noget, det er ikke så godt. Nå. Jeg synes, den her mus ser faktisk meget fed end den her Razer Death Adder, men det kan godt være, at Razer Death Adder, den er bedre. I don't know, men og så er sådan et hjul her, der scroller. Det scroller meget hurtigt, men den her mus, den er jeg faktisk ret glad for. Det kan være, at jeg kommer til at spille med den her i min næste video. Ja, og det her plastik her, de her manualer og de her Razer-mærker, tænker jeg beholder. Dem vil jeg meget gerne beholde. I hvert fald Razer-mærkerne og lige de her manualer, fordi hvis nu man skal bruge dem på et tidspunkt, selvom der er mange, der bare smider dem ud. Men det tænker jeg, det vil nok være en god idé. Det her plastik kan vi lige sætte tilbage på, hvis vi kan finde noget at sætte det på. Så derfor så, okay, jeg kan lige prøve at komme lidt mere ind på det der årsdagshalvøj. Jeg kan ikke finde noget at sætte det på. Det er lige meget. Det smider vi ud, ja. Og det, jeg kan lige vise, hvad jeg faktisk har fået. Jeg har fået den her trøje her, den kan jeg ret godt lide. Den er sådan lidt svært at se, men jeg synes det i hvert fald, den er ret fed, den her trøje, jeg har fået. Og så har jeg simpelthen også fået noget herovre, hvis jeg lige prøver at vise noget her. Jeg har selvfølgelig også fået den her mus, ikke? Og så har jeg fået sådan her. Og det tænker jeg, hvis jeg lige prøver at tage det lidt mere højere op her. Og det her, det er simpelthen sådan en
holder her til min mikrofon, eller til mit headset. Jeg kan lige prøve at stille det på, så kan det være, at I lige kan se, hvordan det ser ud. Sådan her ser det simpelthen ud. Det er ret fedt. Mit hår er sådan lidt elektrisk, eller hvad man siger. Så den er rigtig glad for, at den står herovre i mit ene hjørne på mit... ja, og så har jeg min telefonholder her i midten, så nu får jeg på en måde en lille... hvor jeg viser mit setup eller noget. Og bare roligt, setup-tur skal nok komme. Jeg tror, den kommer ved måske 400 subs, og der kommer også en giveaway på en rigtig ting her i virkeligheden. Eller, ja, jeg ved, hvad jeg mener. Ja, den her æske, det er faktisk lidt lige meget. Jeg tror, jeg vil gerne vil gemme den. Nej, det gider jeg faktisk ikke. Det er faktisk lidt lige meget, den her æske her. Vi kan altid samle den op. Det er bare en skraldespand. Der er ikke rigtig noget andet i der. Den er blevet tømt her, nemlig. Det er simpelthen musen her. Og det er simpelthen ledningen. Det er godt nok en lang ledning her. Jeg tænker, vi hiver i den, og så... Vi hiver ikke så voldsomt meget i den, fordi så behøver vi ikke... Ja, jeg har ikke brug for så meget musse. Måtte, halløj, kan man sige. Se, så har vi lige taget den ud her. Og så tænker jeg bare, at vi prøver at gå ind og spille med den. Jeg kan lige vise jer, hvordan man sætter den i. Eller no shit, jeg tror, der er mange, der ved godt, hvordan man sætter en mus i, Marie. Men I må gerne lige... Den her mus, så vil jeg sige, at jeg vil prøve at den her mus ud. Nu ser jeg den her lyd der på mit skrivebord, fordi jeg tog et eller andet ud af mit computer, eller den her mus, den har en lang ledning, og det er faktisk begyndt at få spat af, at den er så lang, og at man ikke kunne få den ligesom den her, sådan, ja, forbundet den ind. Den ligger vi herover. Jeg tror lige hurtigt, jeg vil åbne den her, lige spille den lidt fra, eller spænde den lidt mere, fordi den er ikke blevet spændt så meget, kan jeg se. Jeg prøver at se, om jeg kan spænde den lidt strammere. Der. Sådan der, og jeg er faktisk rigtig glad for, at jeg ikke lige har åbnet mit Skype heroppe, fordi ellers ville der bare være en masse venner, der vil ringe til mig og skrive til mig, så det er meget fedt. Ja, sådan der, så er det simpelthen den her, på at pege over mod kameraet. Det er ret svært at se, men jeg ved ikke, om I kan se hernede med mit keyboard her. Så har man bag i her, så er det sådan et USB-stik-agtigt, eller sådan et stik, hvor man kan have sin mus i. Bum, så fik vi den i. Og den begynder allerede at lyse rigtig fancy. Begynder at lyse lilla. Begynder at skifte farve for rainbow-farver. For gul, nu er den gul, og lige før var den lilla. Det er altså også ret fedt på min mus, vil jeg sige. Så den er rigtig fed mus. Jeg kan virkelig godt lide den. Jeg synes, man holder godt på den. De her tal her bagpå, det skal man nok lige vende sig til. Men jeg synes, det er rigtig fedt at få den her mus op at køre. Men ja, lad os prøve at hoppe ind i spillet og se, hvordan den kører derinde. Yes. Yes, så kommer vi simpelthen lige ind her på Hypixel. Jeg har Huawei Pack på. Kan lige se backen, ja. Jeg tænker simpelthen, at vi skal prøve et spil her med den her Naga Chroma mus her. Lad os se, hvordan den fungerer og hvordan den virker. Jeg prøver faktisk lige at få facecam på med en grund, så jeg ved ikke, hvad man kan sige det for op, så det gad ikke rigtigt. Ja, men lad os prøve at se at spille et game med den her mus her, og se hvordan det går. Jeg håber, det går godt. Lad os prøve. Altså, den fungerer meget fint indtil videre, ligesom min normale computermus-agtigt. Det der bare lige, at alle de her knapper her på siden, kan man nemlig få sådan, vandhånd-agtigt, kan man sige, få nulstillet eller den til det, man gerne vil have den til at kunne gøre på de der knapper der. Det er ret smart, synes jeg selv i hvert fald. Det er ikke, nej, okay, vi falder allerede ned. Okay, lad os gå videre til næste game. Det er bare sådan en lille fejl, der nogle gange kan ske, når man lige er hurtig, når man lige skal hurtigt med, ja, blokke. Det skal jeg lige vende mig til. Okay, jeg har lige prøvet det bagefter, lige før, og jetterklikket lidt med den her mus, og det kører faktisk nogenlunde fint. Den der anden mus, jeg ved ikke, om den kører bedre end den her anden her. Ej, nu klokker det helt lidt, jeg kan slet ikke finde rundt. Sådan der. Skal bare lige, altså jeg kan godt se, at jeg er lidt vant til den anden mus også, fordi den her, den er sådan lidt sjov for mig at prøve at holde på i hvert fald. Jeg synes, den er lidt sjov. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå i det her game her. Den første, vi kan prøve at dræbe, det er den her. Ham her. Ja, det gik nu ikke så godt. Okay, nu er vi døde allerede, men den virker faktisk fint nok. Jeg vil ikke sige, at den er dårlig overhovedet. Hvis jeg skulle, jeg tror, jeg begynder at prøve den her mus her, i stedet for den her anden Razer-mus. Jeg synes også, den anden Razer-mus, eller Razer, det er for der Chroma, den kan sagtens anbefales. Jeg synes, den er rigtig god. Men jeg vil sige, den her med de her Razer, de har så også gjort det meget godt med den her Razer Naga Chroma, eller hvad fanden nu hedder.
Den er sgu også ret god, vil jeg sige. Undskyld, bip. Den er også ret fed. Jeg kan virkelig godt lide den. Eller sådan virkelig, ikke? Men den er så god. Jeg vil slet ikke sige, at den er dårlig. Jeg kunne sagtens spille med den, hvis det var normalt. Men det er bare sådan, jeg skal bare lige vende mig til at sådan bygge hurtigt på den der vej der. Det skal jeg lige vende mig til. Hvis man lige prøver at bygge op her. Så det er lidt det her, jeg skal prøve. Det er sådan nogenlunde fint nok til. Nå, men ja. Og så, I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I gerne vil have en video, hvor jeg havde strings, det var ret nederen, hvor jeg viser jer, eller hvor jeg snakker lidt om at være adopteret fra Kina og sådan noget. Det kan jeg sagtens, hvis I ikke rigtig ved, hvad det betyder, kan jeg sagtens lige snakke om det i en video, måske. Det kan jeg sagtens. Det gør mig ikke noget at snakke om det, sådan set, så ja. Men det tror jeg simpelthen var det for den her video. Hvis du meget godt kunne lide den, må du meget gerne smide et like. Det vil nemlig betyde super meget for mig. Og husk at skrive noget i kommentaren, hvis du godt kan lide sådan nogle her videoer, hvor jeg unboxer måske nogle forskellige ting. Man kan godt sige, det er en unboxing, fordi jeg åbnede ligesom noget. Jeg åbnede en pakke, jeg havde fået, ikke? Bare roligt, der skal nok komme mange flere unboxing, kan man sige, videoer her i fremtiden her. Det er bare roligt. Hvis jeg får nogle nye ting her til mit værelse, skal jeg nok lige åbne dem her foran kamera. Nå, ja, husk at skrive noget. Husk at skrive, hvorfor du disliker. Og husk at skrive, hvis du har noget på hjertet, eller der er noget, jeg godt kunne gøre bedre. Nå, ja, ha' det rigtig godt, til vi ses igen. Hej alle sammen.